Så du vil være mekaniker hos Automester, hva'? Ja. Jeg ved sgu ikke rigtigt, Victor. Mekaniker, det er ikke for alle. Hvad vækker det her i dig? Hvad? Er du glad for at se de her biler? Er det det her, du vil, hva'? Er det det? Hvad? Ja. Hvad er det her? En gearstang. En forlygte. En fæld. Nu er det ikke nok bare at kunne navnene på alle mulige bildele. Det kræver at kunne noget andet! Gider du kigge på min bil? Der er jo ikke noget olie på. Olie? Den kører jo på benzin.